Det er sådan, at to teenage-drenge, de er lige blevet idømt bøder på henholdsvis 2.000 og 4.000 kroner for at facerape en tredje part. Og de havde fået adgang til en jævnaldrende piges Facebook-side, hvorefter de ændrede hendes profilbillede, så der blandt andet var pik på billedet og offentliggjort. Men det var der sgu. Og så offentliggjorde de noget om hendes private post. Men er det godt nok, eller er det skidt, at man kan risikere at få en bøde for det her? Thomas Bikum. Ja, hallo. Du er med os. Ja, du holder foredrag om sociale medier herunder det mest udbredte, nemlig Facebook. Og ja, det gør jeg. Først og fremmest, Thomas, har du nogensinde selv facerapet nogen, eller er du blevet facerapet? Jeg har aldrig facerapet nogen, totalt heldig, og jeg er heller aldrig blevet det endnu, 7-9-13. Hvorfor har du aldrig facerapet nogen? Jamen, det kunne jeg ikke finde på, faktisk. Jeg tror lidt, jeg er i den kategori, der sidder. Jeg kan godt se det sjove, men det bliver ved tanken. Det er sgu den båd, jeg sidder i. Har du ellers sådan en idé om, hvor udbredt det her problem, ved jeg ikke, om vi skal kalde det, men i hvert fald... Fænomen. Det er fænomen, ja. Godt, Jacob. Ja, vi kan kalde det et fænomen. Jeg har en god fornemmelse af, det kommer selvfølgelig an på, hvor ung man er, men altså, de fleste Facebook-brugere har nok set en ven eller to eller ti blive udsat for det. Det vil sige, vi er ikke der, hvor alle kan sige, at det har alle skulle prøve, men vi er der, hvor de fleste har set det udefra, ikke? At profilbilledet skifter til to fyre, der lige pludselig står og snaver, eller en eller anden bare skriver, jeg elsker pik, og så står der ikke mere. Det er en klassiker. Ja, den er god, den er god. God, simpel og ret uskyldig, ikke? Den har du selv set, ikke, Thomas? Jo, den har jeg set, og den er faktisk også en af de nyeste, jeg har set. Ham, der blev offer for det, han lod den jo at stå, ikke? Og så sagde han selv ned under, har... Hey, vent lige lidt, han lod den stå. Ja. Tak skal du have. Men Thomas... Det er nok med lydeffekt, der er godt nok. Hvad betyder det, når de her folk på Facebook, og det er jo deres personlige vindue til omverdenen, hvad betyder det for dem, når de bliver face-raved? Jamen, hvis vi lige skal være alvorligt øjeblik, så kan det jo have nogle rimelig nederen konsekvenser, ikke? Og den stat, vi arbejder med her, er jo også en af de grovere, og det er nok også derfor, vi hører, at den er gået helt vejen til bøde, ikke? Jo. Jeg mener, man har en rimelig dårlig situationsfornemmelse, hvis man åbner folks postkasse, og så smider det ud. Det skulle jeg helst sige. At det handler også om god smag, ikke? Og så sådan lidt social dannelse. Man kan godt drille, man kan godt mobbe, man kan godt give en lammer, men man stikker jo ikke folk en knytnæve i fjeset, eller giver dem en olfer til de bløder. Det handler om lige... og blive inden for grænserne, ikke? Der tror jeg sgu også, jeg vil føle mig krænket, hvis jeg lige skal nævne noget personligt der. Det tror jeg. Hvad med dig, Jonas? Nej. Nej, okay. Jo, det tror jeg også. Du ikke får noget privat post, ja, det rigtige. Ja, det er faktisk. Men Thomas, nu er der jo faldet sag i den her... Nu er der faldet dom i den her sag om face rape. Ja. Og hvad kommer det til at betyde i fremtiden? Jamen, det synes jeg faktisk er meget fedt, ikke? Fordi at hvis ikke vi... altså, Facebook er sgu stadig nyt på mange områder. Det ved vi særligt, dem, der skriver lov og prøver at holde dem inde på domstolene. Vi har også rigtig meget med markedsføringsloven. Den er jo fandme skrevet 10 år før Facebook kom. Ja. Det er svært, ikke? Og nu har vi sgu da trods alt noget, der, hvor der så er en domstol, der går ind og siger, at det her det er at betragte som at åbne andre folks post. Det findes der en lov mod, derfor bum, ikke? Og så er det jo fedt, at jeg det er en radio, lige tager en op, så alle folk godt ved, at det kan altså godt have konsekvenser. Men hvis vi også lige bevarer jordforbindelsen, så hey mand, så kan du godt lige face-rape en for sjov, hvis man ellers lige gør det med stil, ikke? Sådan synes jeg i hvert fald, det skal lyde. Thomas, er det helt slut med face-rape så? Det håber jeg ikke. Jeg synes, det er sgu meget sjovt med værkstedshumor. Skal jeg fortælle en sjov en? Ja, lad os slutte på det, hvis du kan. Der skal ikke give bøde her. Det var en fyr, ikke? Altså, for han bliver en face-raped af en anden fyr, som så går ind og overtager hans profil og stiller et spørgsmål. Hvad er det nu, den hedder, den der romantiske komedie med Hugh Grant, hvor han kysser hende og hende og hende, ikke? Og det er sjovt. Det var altså lidt super gay, men det var ret uskyldigt, og som om at ham her, der blev face-rappet, han bare havde hans romantiske film, ikke? Den er meget sød, ikke? Ja, det synes jeg. Og det synes jeg sgu stadig, vi sådan skal vi have, altså. Det skal vi da have. Thomas, det bliver det sidste ord. Tak for det. Ja, tak. Tak, fordi jeg var med.